Som I nok ved, så kvalificerede det italienske landshold sig ikke til VM i Katar. Og derfor skal vi i dag prøve at se, om vi kan reparere det italienske landshold, og prøve at se, om vi kan bringe dem den succes, som de også havde for mange år siden, men basically egentlig også, som de havde til EM i, ja, sidste år. Og for at kunne gøre det, der skal vi altså her i FIFA 22, prøve at se, om vi kan vinde VM om nogle år, om det allerede er det VM, der kommer nu her, eller om nogle sæsoner, det er jo så lige det. For at vi kan gøre det, så har jeg valgt at tage Sassuolo her, som er et italiensk hold med nogle okay gode talenter faktisk allerede, så jeg tænker, at vi forhåbentlig rimelig hurtigt kan vinde VM her med det italienske landshold. Men selvfølgelig, for vi kan gøre det, så skal vi selvfølgelig være landstræner for det italienske landshold. Og prøv at se her, landstræner job tilbud, bum, Italien. Vi skal opnå kvalifikation til VM. Det burde altså være muligt. Men over det, så kommer det her egentlig til at foregå ligesom de normale reparerer karriere modes. Vi må lave alle de transfers, vi vil, vi må sælge de spillere det, men i stedet for at vinde Champions League, så skal vi bare vinde VM. Så i forhold til Champions League og sådan noget, jeg kommer stadig måske til at vise, hvis vi har vundet det, men jeg kommer ikke til at vise så meget i forhold til slutspilskampene som normalt. Det kommer jeg til at gøre over til VM, og hvem ved, måske vinder vi allerede det første VM. Det er lige før, jeg håber det, fordi bam, det bliver en kort video så. Men vi skal prøve at se, om vi kan i hvert fald også måske hjælpe lidt på fremtiden for det her hold her, så giv gerne videoet et like, subscribe og skriv gerne, hvilket hold I gerne vil se, vi reparerer næste gang. Jeg ved ikke, at jeg sagde, at det Superliga hold kunne være interessant, men jeg synes Italien, det var altså relativt interessant her til at starte med. Og når man snakker om at starte med, så en god ung italiensk, youth talent her, 61 rated dog, men han har altså sygt potentiale. Og jeg tænker, hvis vi bare lige ændrer hans position, så burde han kunne være den vildt. En center forward, så en wing. Vi kunne godt bruge en venstre wing måske. Ja, jo, en venstre wing. Og for at vi lader lige så resten, kunne jeg ikke være mere ligeglad med. I hvert fald dem, der ikke er italienske. Fordi vi elsker italiener her. Altså, pizza pasta, boys. Jeg elsker pizza. Så jeg gør et lille forsøg i faktisk at se, om vi kan fremtidssikre landsholdet lige nu. Og af den grund, så prøver jeg at købe Davide Calabria her. Han er ikke den bedste italienske højreback, der er. Men i forhold til alderen, der er han lige lidt bag ved Lorenzo. Han er sådan 2 ratings under Lorenzo, som er den bedste. Men han er sådan 3 år yngre. Så jeg tænkte, hvorfor ikke købe ham? Og til en fin nok pris, der får vi ham. Vi har dog ikke så meget mere at handle for. Men altså, Calabria, 28.000, velkommen til klubben. Det er den første signing her, i håbet om at kunne genopbygge det italienske landshold. Jeg har også fået en besked om, at der er deadline for udtalelse af landsholdet. Spændende. Så jeg tænker, det er egentlig et okay hold, de har. Altså, hvad den laveste rate, vi har med, det er faktisk 79 rated. Teoretisk set, så tror jeg allerede, der håber, om vi måske kan gøre et eller andet i første sådan VM noget der er. Første slutrunde der er. Men det er det første landshold. Jeg kommer ikke til at vise hver gang jeg skal offentliggøre det, men jeg tænkte bare, at det var sjovt lige første gang Italien er sted. Jeg ved ikke, om det er bare venskabskamp eller hvad det er, men kom så Italien! Let's go! Og for at fejre, at vi også er ved at komme i gang med de italienske landshold, så køber vi ham her, Andrea Gambiasso. Jeg ved bare, jeg kommer til at elske de italienske navne. Altså, det bliver så dejligt. Det kan godt være, at Gambiasso hun ikke er sådan den største spiller lige nu, men tro mig, der er potentiale i den her knæk, der er, han kommer til at være den unge spiller, som vi bygger op gennem hele karrieren, og som så til sidst kan stå som mulig anfører eller sådan noget. Andrea Gambiasso er i hvert fald, giv mig lige to sekunder. Andrea Gambiasso er i hvert fald også en ny mand på holdet. Så vi har lavet lidt ændringer i den defensive her, som vi er ved slutningen her på sommertransfervinduet noget, og hvis vi lige kigger her, Det er bare venskabskamp alene af det, fordi vi burde ikke være i gruppe med nogen af de her lande her. Er der noget tidspunkt? Det der, det kunne måske godt være noget kvalifikation eller andet. Jeg har helt ærligt ikke rigtig den store idé. Men jeg tænker for sjov skyld, skal vi bare gå hen til slutningen på sæsonen eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg vil planlægge alt det her faktisk. Ved du hvad, jeg går hen til januar og kigger, hvordan det ser ud der. Hvis der er et andet at bide mærke i, så skal jeg nok vise det til jer. Men ellers så mødes vi bare ved slutningen her på første sæson, fordi det vi egentlig er mest interesseret i, det er selvfølgelig, hvor meget spillerne gror, og hvordan det går i, ja, de internationale turneringer. Landshold selvfølgelig, så ja, vi ses, når jeg lige finder ud af, hvorhenne vi ender. Så ses vi i hvert fald der. Ikke så meget fis, bare spis! Okay, så rent faktisk, så er vi ikke helt ved slutningen på sæsonen, fordi som I nok kan se, så sidder vi faktisk og køber en spiller. Jeg tænkte, vi lige her ved januar skulle investere i en ny centralbak. Ikke fordi det går dårligt, men vi kunne lige så lidt gøre det. Så Nicolò Casale, og ja, der kommer til at være en masse navn, jeg ikke udtaler rigtigt. Han er en mand, der ligner, at han joiner holdet. Det gør han der. Smukt. Det var bare en lille sanding, jeg lige hurtigt synes, vi skulle lave. Ja, der er ikke rigtig noget at opdatere om, fordi alle de der kampe, det var venskabskampe, og sådan ligamæssigt,
der går det okay, I guess. Calabria, han er kommet over på landsholdet, så alt er godt. Ja, slutningen på sæsonen, I guess. Yay! Okay, let's go. Sæsonen er ikke helt færdig endnu, men jeg kan se, at det er tid til, at vi skal vælge, hvilke spillere, der skal med til VM. Så her i slutningen på sæsonen, og der er nogle store valg, der skal tages her. Bastoni her, han har skrevet 5 måneder. Hvad mener du? Men altså, udover det, Chiellini, han har også været low rated. Der er nogle spillere, der selvfølgelig er lidt ærgerligt, at ja, vi misser ud på, men jeg tror, vi har 3 spillere faktisk, der kommer med fra vores Sassuolo-hold. Vi har Scambacca her, vi har Berardi, og så har vi Calabria. Calabria, så 3 spillere har vi med. Det er så okay. Og det her, det er altså de spillere, der skal med til første slutrunde her med vores italienske landshold. Og I sidder nok og tænker det, hvem er vi i gruppen med? Der kan I altså se det, vi er altså i gruppe A her til FIFA World Cup med i. Og jamen, vi er i gruppen med Portugal, Ukraine og New Zealand. Det er en svær gruppe for vi der. Altså også Portugal er uden tvivl favoritter, men Ukraine kan helt klart altså også godt lave et ryk efter det. Og er Danmark med? Fordi det kunne være sjovt, hvis vi ender med at møde dem på et tidspunkt. Det er de. De er faktisk også kommet i en relativt god gruppe, men jeg tænker, den gruppe kan vi nok godt gå videre fra, hvis vi bare lige hurtigt skal tjekke her. Vi kommer altså på 9. plads her første sæson, så ikke noget europæisk fodbold næste sæson, og ja, der er ikke rigtig noget i nogle af de andre turneringer, for vi helt ærligt. Vi var ikke med i noget europæisk, så sådan var det. Men inden vi lige helt får helt fokus på VM her, så skal vi lige hurtigt tjekke holdet ud her, bare fordi jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt for jer måske. Vi skal have en ny målmand i sæson, fordi alle vores målmænd er sådan rimelig lort eller gamle, og ja, de spiller vi har købt, de gror, og i hvert fald vores angriber her, de gror altså rigtig, rigtig godt. Vi har med Bianchi her, som var ham og ungdomsstudent, vi fik. Han gør det altså også rigtig godt, men jeg tænker, I er sådan pænt ligeglade med det her hold lige nu, Cambiaso har skruet en hel del. Men jo, som jeg skulle til at sige, I er nok lidt ligeglade med det her, vi skal hen til VM, fordi prøv at tænk på, hvis vi allerede vinder første sådan, sæson eller første forsøg. Det vil være vildt. World Cup trademarket, ja, fair nok. Vi starter mod Ukraine, fair nok. Og hvis vi lige kigger på holdet, jeg tror nærmest det er det bedste hold, vi faktisk kan stille op med. Og det er altså også et sindssygt godt hold. Og selvfølgelig så får I lov til at se og simulere alle kampene her. Og det bliver bare hurtig simulering. Og hvis vi kan få en sejr her, det gør vi. Så er vi altså allerede rigtig, rigtig godt kørende. Pellegrini får mål for os og Insigne. Perfekt start. Portugal slog deres kamp mod New Zealand uafgjort, så hvis vi vinder den her, så har vi faktisk en reelt god chance for at gå videre. Jeg roterer lidt hold. Kan jeg måske få lov til at gøre lidt ondt? Det gør det ikke. Immobile, Chiesa og Scambacca scorer. Lækkert, det er faktisk en af vores spillere sådan fra Sassuolo hold, så det er perfekt. Og jeg tør næsten sige, at vi er videre. Sådan. Sikret. Og det er vi. Vi er sikre på at gå videre, og alene af den grund, så har jeg fuldstændig roteret holdet. Der er ikke nogen af de her spillere nærmest, som er startende 11'ere. Portugal tabte deres kamp mod Ukraine, så Portugal rører ud af VM faktisk. Vi får en skadet krakno, men det gør heldigvis ikke så meget, men Scambacca scorer igen, og Chiesa får mål. Vi har lige slået Portugal ud faktisk, og vi topper gruppen. Det er perfekt. I kan nemlig se det her. Vi topper 9 point. Vi er indkasseret kun 1 mål, og Portugal kommer på en tredje plads i gruppen. Det er også Ukraine, der går videre. Jeg havde fornemmelse af, at Ukraine godt kunne lave lidt af en overraskelse, men perfekt start for os. Det er så det er suverænt der. God, dejligt. Det er motiverende til i hvert fald første sådan slut knockout kamp. Og i den knockout kamp, der skal vi så møde Canada. Det tager jeg. Jeg vil faktisk mene, det er relativt godt. Danmark var ikke selv i stand til at kunne gå videre. De kom på en sidste plads i deres gruppe. Wow, de stod uafgjort mod Kina. Men vi har gode muligheder mod Canada, og jeg vil sige, at Scambacca han har gjort det rigtig, rigtig godt, så lad os fortsætte med ham inden i angrebet. Altså, hvorfor stoppe noget, der fungerer? Jeg vil ikke være overrasket, hvis vi rører ud nu til Canada. Ja, okay, vi vinder 3-0. Scambacca putter ham igen? Nå, det tror jeg så, jeg gjorde. Men Calabria scorer nice, Insigne og Scambacca, der så bliver skiftet ind i stedet for Immobile. Så kan man så snakke om min udskiftning overhovedet virkede, men ja, vi slår Canada ud. Det er kvartfinalerne. Vi er allerede i kvartfinalerne, boys. Damn. Kom nu. Kom nu, Italien. Forse Italia, eller hvad man siger. Bop min kula, bop min løg. Se, nu er der en udfordring, fordi det er kun de gode lande, der nærmest er tilbage. Og så lige Ukraine, men vi møder simpelthen Tyskland. Jeg vil gerne lige se, hvem slår Ukraine ud? De slår Holland ud. Decent. Men Tyskland, de slår altså Tjekkiet ud. Og oh, hold man, vi har lige en træningsdag, vi lige hurtigt skal simulere. Lige. Giv mig lige 2 sekunder her. Tyskland, Italien, det her, det er altså 2 kæmpe nationer i forhold til fodbold. Den kan gå begge veje, vi egentlig mener. Jeg tør ikke helt at sige, hvem jeg tror, der vinder den, men Italien vinder den rent faktisk. Vi skal se semifinalerne, og Serbien scorer, og Ferrati scorer for os. Let's go. Og vi indkasser ikke noget mål. Vi er rent faktisk gode til at indkassere mål. Spørgsmålet er bare, om vi kan fortsætte med det i semifinalerne, fordi nu
Nu er det altså seriøs fodbold, det her. Det er altså serious business. Der er fire nationer tilbage. Og vi er selvfølgelig en af dem. Vi møder Frankrig. For mig heller, jeg ved ikke, hvem jeg heldigst vil møde de her nationer her. Men Frankrig er nok i hvert fald ikke en af dem. De har et sygt landshold, men... Ja, vi må vel bare ind og spille den. Altså, det er et sygt hold. Hvis vi vinder over det hold her, så er jeg i hvert fald tilfreds. Altså, så kan vi lige slet prøve at gå hele vejen. Det er også det, vi prøver på. Men vi er i finalen, boys. Vi er rent faktisk i finalen allerede. Nicolò Barella scorer for os. Benzema får et mål for dem kort tid efter. Og så allerede Skambaka. Eller Skamaka. Jeg kender ham Skambaka hele tiden. Skamaka. Han scorer for os. Og vi er i VM-finalen allerede i første forsøg. Jeg må blankt indrømme. Det var ikke meningen, at vi allerede skulle være her nu. Jeg havde tænkt mig, at vi i hvert fald lige ikke vandt det her VM her. Men ja, nu er vi her. Så det bliver en kort video, muligvis. Men i finalen, der møder vi Brasilien. Altså, det er en nation, man altid forbinder med topfodbold, når det kommer til VM. Italien mod Brasilien. Nogle nationer, der har vundet VM før i hvert fald. Det tør siges. Så I kender det, ligesom Champions League normalt i normal reparerer, så skal vi spille finalen. Det er jo så, ja, VM, så muligvis allerede efter en sæson, så har vi klaret den her reparerer challenge. Italien, Brasilien, vi spiller på ultimativ 4 minutter. 4 minutter lead for den her gang her. Jeg håber, vi kan vinde. Italia! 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 Om nu Italien. Er det forse Italia eller sådan noget, man siger? Ja, jeg ved det ærligt ikke, men Italien, Brasilien. Må jeg være helt ærlig? Så ser jeg det som to perfekte nationer til en VM-finale. Der har vi det. Dommerne går med bolden, og ja, jeg må helt ærlig indrømme, ikke også? Jeg er meget spændt, altså. Det er sgu helt ærlig ikke så tit, jeg spiller de her finaler her med VM. Jeg går normalt ikke så meget op i landsholdene, men jeg synes, det kunne være sjovt i dag. At vi prøver at se, om vi kunne gøre noget her med Italien, og nu er spørgsmålet så, om vi rent faktisk kan gøre det. Men jo, ultimativ og alt det der, og Neymar, hvorfor er Neymar så hurtigt sammenlignet med Calabria? Det bryder jeg mig altså ikke om. Jo, vi var Italien. Åh, dommer. Wow, jeg skulle til at sige, vi var Italien, men Richarlison der er fuldstændig flækker vores spiller. Jeg føler nærmest ikke, jeg har gjort noget for det her landshold her. Jeg har Grote Calabria sådan at start 11 spiller, og så har vi Sambaka, som vi også har hjulpet lidt på vej. Men ellers så har vi rent faktisk ikke rigtig gjort noget for det her landshold her. De er bare gode nok, altså. Vi så også de ratings i starten der, at det her landshold her ryger ud til Nordmakedonien. Det var bare sygt. Og så ovenpå, at de lige har vundet EM, så er den også bare endnu mere overraskende. Der ser vi noget god boldomgang. Og vi var nødt til at skyde første gang, der er min Ederson tvunget til at lave en god redning. Vi skal ikke tage noget fra den afslutning der. Den er så rigtig, rigtig godt first time med den der. Men desværre, så bliver den ikke til noget. Der kommer sådan noget højt presspil fra os lige nu. Vi vil gerne have bolden, hvilket er godt at se. Fordi det betyder, at vi får føring her efter en halv team spillet, der tager italienerne altså føring her i VM-finalen. Marco Verratti, hvorfor ikke? Fordi der er fin boldomgang, der har fået masser af plads. Der er ikke til nogen af brasilianerne, der presser mig, og han får egentlig lov til at løbe direkte igennem. Og ja, vi fører 1-0, så Verratti der. Ja tak, kom nu. Kom nu, boys. Højt presspil, drenge. Prøv at se det højt presspil, vi ligger her. Vi vil have den bold. Ah, okay, de får spillet så relativt godt ude i presspillet. Satans. Verratti, han gør det altså rigtig godt lige nu her. Nicolò Barella, vi får Chiesa her til Immobile. Ja, yeah, kom nu. Ej, vi spiller flyvende fodbold lige nu. Gud snil, det også godt bare at lave den flade aflevering. Men bare få det så lidt vildere ud. Så laver vi lige en høj bold der. Chiesa med en varm assist. Shiro, Immobile. Gør det. Og ja, prøv at se der. Vi kan lige tage den igen her. Bum. Lige over os, for at sikre, at der ikke er nogen, der får fat i en. Og så en varm volley. Helflugt og noget. Ja, der er mål. Inden vi får en pause her til gutterne, det gør vi også. Og jeg sad lige og tænkte på, at det kunne være sjovt, hvis vi havde taget Chiellini med. Bare så vi lige kunne have taget med, så han kunne løfte pokalen, trofæet noget. Og hvorfor er det, at Serbi der anfører? Ej, come on. Det er så Serbi der anfører nu. Han får lov til at løfte pokalen. Men lad os bare gå videre, fordi prøv at. Det går godt det her. Jeg tænker, når vi kommer lidt længere ind i kampen, så putter vi lige Sambaka ind, bare fordi han var en af vores spillere fra Sassuolo-holdet. Bare for vi har lidt flere Sassuolo-boys ind. Vi kunne måske også tage Berardi ind så eller sådan noget, men I don't know. Altså, man, han har ikke rigtig haft nogen indflydelse på det, den her kampagne her. Som Verratti, han laver! Jeg bliver nok nødt til lige at vise, at der ikke er nogen sliders, spilindstillinger. Og bum. Nej, jeg har ikke gjort noget. Vi spiller rent faktisk bare genial fodbold lige nu. Hvor er det sygt. Fang mig, hvis jeg kan. Brasilien bliver fuldstændig domineret. Prøv at se her. Immobile, Verratti, han kører i dag.
Han er rent faktisk flyvende i dag. Og der står 3-0 her. Det her, det er et throwback til dengang Tyskland vandt over Brasilien 7-1 eller sådan noget i semifinalen til VM i 2014. Der blev Brasilien fuldstændig ydmyget. Det gør de også den her gang her. Altså, det er realistisk det her. Neymar, han er bare ikke skadet den her gang her. Charlison, ved hvad? Lad os bare lige prøve udefra der, okay. Der, hey. Mod Tyskland, der fik Brasilien også et mål, og Richarlison, man, I er bagud 3-1. Hvorfor? I er bagud 3-1, hvorfor jubler du? Fair nok, men ja, ikke så meget vi kan gøre der. Der var han bare lige lidt hurtigere end vores, hvad hedder det, Serbi der og Bonucci der. Ikke så meget Donnarumma han kan gøre, desværre. Så kan vi ikke holde clean sheet der, vi bliver nødt til at indkassere sådan vores andet mål eller sådan noget til det her VM her, hvilket også bare er sygt. Prøv at se om vi kan gøre det samme her igen med gutterne, som vi har her. Immobile, langskud, åh, jeg troede lige, at vi skulle score på kickoff igen. Og bare lige for at gøre det, så han bare kan komme med dig her. Lad os lige se dig også dominere banen lidt. Han er ikke helt lige så hurtig som Immobile, men hey, det er Sambaka, Skambaka, Skambaka, Skambaka. Jeg har udtalt hans navn fuldstændig forkert hele tiden. Ej, nu skal de heller ikke lige ødelægge festen, nej. Nu skal jeg ikke ødelægge festen, Brasilien. Jeg sidder og har det mega sjovt her. Og så kommer de bare med Firmino. I er stadigvæk bagud, I er stadigvæk bagud. Hvorfor jubler I sådan rent faktisk? Nej, prøv at overveje rent faktisk, hvis I scorer nu her til sidst. Men der er 5 minutter tilbage. Vi burde godt kunne holde den her, drenge. Bare lige tage os sammen, okay? Prøv at tænke på, hvor mange italiener, der bliver ked af det, hvis I smider den. Men samtidig også, hvor mange, der bliver glade, hvis vi rent faktisk vinder den. Altså selvfølgelig, sådan, hvis det var i virkeligheden, fordi der er ikke rigtig nogen, der sådan giver en fuck nu her. Folk er pænt lige glade. Men med 1 minut tilbage, så tænker jeg bare, at vi giver den her til Sambaka. Og så tænker jeg, at dommeren ham giver os en chance her. Chiesa! Sambaka! Lav sakse! Sambaka! Nej, jeg vil have, at han skulle lave sakse, bare for at vi lige kan slutte af med Sambaka. Gullasa, der er døden. Ved du hvad? 5 minutter overtid her. Mine damer og herrer, Italien. Første sæson. Der vinder vi sæt med VM med dem. Jeg håber ikke, den her video bliver alt for kort. Det ville virkelig være øv. Og ja, spillerne er naturligvis rigtig, rigtig glade. Verratti havde en sindssyg kamp. Det var i hvert fald virkelig ham, der pullede the strings, og han trak i trådene. Men alt i alt så det her hold her, har jo gjort det rigtig, rigtig godt sammen. At vi spiller med Sassuolo og prøvede at bygge et hold op omkring dem, tror jeg ikke rigtig havde nogen indflydelse rigtig ud over Calabria. Ikke rigtig Berardi, og Sambaka, han havde en lille indflydelse. Sambaka, jeg ved ikke, jeg kan aldrig huske, hvordan man han hedder. Vi havde 2 spillere faktisk, der havde en indflydelse, og de gråede med sådan lidt rating. Sambaka, egentlig kun fordi han scorede sådan 3 mål den her slutrunde eller sådan noget. Men spillerne er, de er altså på vej op på banen, og jeg vil derfor også sige mange tak, fordi I gør os med her på dagens video. Så vil jeg gerne give et like, hvis I synes, de her Nation Rebuilds er sjove, og skriv gerne, eller subscribe gerne, som er Serbi desværre, han nu løfter pokalen. Og mine damer og herrer, efter en sæson har vi allerede vundet VM med Italien. Hvordan de kvalificerede sig til VM i Qatar er mig en gåde. Jo, subscribe meget gerne her til kanalen, like videoen, og skriv gerne, hvilken nation eller hold I gerne vil se, vi reparerer næste gang. Spillerne, de er glade, jeg er glad, og jeg håber også, I er glade. Tak fordi I gad os med. Hej hej.